Hej og velkommen til noget GTA Online. Ja, lad os komme i gang med at få spillet det. Den var alligevel lige lidt høj, den der. Okay, prøv sådan her. Ja, det var bedre, håber jeg. Ja, som sagt, vi spiller noget GTA. Og jeg havde planlagt lidt, at jeg skulle køre nogle race med superbiler og få lidt dele til den. Og der har jeg de her race hernede, som jeg kører altid, fordi at det er jeg ved at være rimelig god til det. Så lad os prøve det. Og hvis der er nogen, der er i tvivl, så spiller jeg det til computer. Så men jeg synes, altså GTA det altså der er en grund til at der står at man skal være 18 år, fordi det er et voldeligt spil. Så jeg vil råde jer til at få jeres forældre til lige at, hvis I altså er under sådan, ja, hvis I er under en 10 stykker, så får lige jeres forældre til at se med første gang, for at se hvad det er for noget. Hvis I er over de 10-11 stykker, så burde I godt kunne handle lidt, og så burde I også godt vide hvad GTA er for noget, og hvad det er man gør i det. Fordi det er jo at skyde folk. Nej. Den blev ikke landet helt så godt. Sådan her. Og racet hedder Taking Off, hvis I er i tvivl. Som I kan se, så jeg er kun lige i level 27. Ja, jeg kom i gang. Se om der er nogen der gider. Og jeg er medlem af det crew der hedder Spilministeriet. De har også en YouTube kanal. Men det er i hvert fald det crew jeg er medlem af. Jeg slår lige radioen af her, så det gider jeg ikke lige høre på. Så der kommer en ind der, ham kan vi godt slå nemt. Så lad os bare gå i gang, når han er joined der. Kom nu. Typisk. Hvor mange kom? Joiner lige, mand. Ej, jeg tror godt, jeg kan slå de to der. Håber. Håber ikke. Altså, jeg tror, jeg kører med min Entity, fordi den har jeg tunet rimelig meget. Så meget jeg kan, mener jeg der. Okay, hvor mange skal lige join?
Og det værste er, at man kan ikke bare sætte spillet i gang. Kan vi nu? Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg vinder, fordi hvis de kan også godt have nogle rimelig gode biler, dem resten. Sådan der. Ja, lad os komme i gang. Ja, jeg har vundet 28 race og tabt 13, så... Og altså, jeg ved, man kan få turbostart ved at klikke lige når der står go. Så jeg kan prøve at sige nu, og se om det kan hjælpe. Nu. Og så sker der så det der, og så får man sådan en turbostart. Ikke godt lavet. Jeg har sat det der til, der hedder split stream, sådan så jeg tror det hedder split stream. Så når man kører bag ved folk, så kan man sådan indhente dem via det der split stream. Det er lidt svært at forklare, men det gør, at hvis at man kører hurtigere end dem, og så overhaler dem. Det er 3 runder, vi skal køre. Tak for det. Må vi se, om vi kan nå at indhente ham heroppe. Og det er vist også noget med, at man skal være sådan jeg ved ikke, om det kun er førstepladsen, der udleverer det der splitstream der til de andre. Men det er vist noget med, at man også skal være sådan rimelig tæt på dem, før det virker. Jeg ved sgu ikke, om jeg når ham. Tror jeg ikke, jeg gør, desværre. Ser ud til, at vi godt kan holde den på en anden plads i hvert fald. Det eneste, der er lidt irriterende ved bilerne i GTA, nogle af dem, for eksempel de her superbiler, hvis man kører max speed, så de lyder ikke så godt, synes jeg. Man kunne godt ønske sådan, at de lyder lidt bedre. Det ville være fedt lavet i hvert fald. Nå, en anden plads. Det er fint nok. Jeg tror godt, at jeg kunne have fået førstepladsen, hvis jeg ikke havde gjort det der til at starte med. Tror jeg godt, at jeg vil kunne komme op på en førsteplads. Vi skal lige level 28 den her video her. Jeg plejer altid at klikke synes godt om. Random job. Vil de gerne have.
Nå, skal vi lige vente her. Jeg tror ikke, jeg vil klippe for meget i de her videoer her. Planes. Jeg synes, at vi skal flyve i fly. Simpelthen. Jeg har aldrig prøvet før, så det bliver meget sjovt. Jeg har prøvet at flyve i flyene, men jeg har aldrig prøvet at race sådan. Det skal nok blive sjovt. Hvis folk lige gider at join. Og så er den sidste. Kom nu. Sådan der. Og jeg håber virkelig ikke, at man kan sådan flyve ind i folk. Jeg tror heller ikke, de fleste vil gøre. Fordi det er jo sådan lidt... Kan man ikke skifte... Man kan sagtens ikke skifte fly. Det er jo sådan lidt selvmordsagtigt. At flyve ind i sig selv. Ja, sådan der. Sådan. Så det er rimelig svært, synes jeg. Som I kan se, så er jeg ikke lige den bedste til at flyve. Nej, hvad er det? Jeg ramte den da. Jeg er vant til at flyve i JetX, de her fly her. Okay. Nu er vi nået igennem 3 uden at styrte. Det er meget godt. Okay, den er dernede. Kom så, ikke styrt, ikke styrt. Ja, det går godt. Nej, lad nu være. Kom så. Øj. Kom nu, respawn, kom nu. Nej, hvad er det? Øj. Sådan her. Jeg synes, det er meget svært at flyve sådan en fly her end en jet. Så jeg lige håbet. Hvad sker? Så sidder jeg og klikker på piltasterne i stedet for. Hvor dum er jeg? Men jeg kan da glæde mig over, at jeg ikke ligger nummer sidst. Ja.
Det kan jeg hurtigt komme til, hvis jeg bliver ved med at flyve sådan her. Nej. Ej. Ikke det her. Op med dig. Ja. Den klarer vi da meget godt. Eller ikke. Altså, vi er ikke styrtet i et andet lab endnu, så det er da meget godt. Ja. En gang skal jo være den første. Nej! Ja. Og de første er allerede færdige. Og jeg tror også, jeg er okay tæt på. Nej! Jeg ramte et eller andet. Hvad sker der? Respawn, kom nu. Og så ligger jeg nummer 6 nu. Ja, nej. Stadigvæk nummer 5. Haha. Tog jeg lige en lygtepæl der, eller hvad sker der? I'm done. Skal jeg aldrig nogensinde flyrace igen? Det er det helt sikkert. Ej kæft mand, det er ikke dårligt. Ja. Hold kæft. Lortefræs, altså. Hvis man ikke kan finde ud af det her, så selvfølgelig. Men vi fik da i det mindste ikke en DNF. Altså, did not finish. Det er altid noget. Jeg gider ikke mere race. Jeg tror jeg quitter den her. Men det kommer an på hvad det er for et. Okay. Sådan der. Kører der ikke ind der?
Nej. Nå. Svin. Ud med det. Jeg ringer lige og får den igen. Så kører jeg lige ned og henter den her. Selvom det her, det er egentlig også en okay bil. Som jeg kan bedre lide min Turismo. Kan jeg meget bedre lide end den her. Det er som om den sådan skrider meget ud. Eller er det bare mig, der ikke kan finde ud af at køre. Okay. Så er vi her. Er der noget sjovt, vi kan lave, mon? Vi kan røre en butik. Og se om vi kan slippe væk bagefter. Lad os gøre det. Kan jeg selvfølgelig også bare lige røve den der herinde. Tror jeg sgu bare vi gør. Indgang er herovre. Sådan. Det gør jeg. Jeg har brug for alle dine penge. Kom så. Wow. Det var ikke så mange penge. Ses. Svin. Okay. Jeg kan ikke så godt lide, at der er en helikopter der. Så hold her og vent. Sådan. Der er også en herovre. Lad os tage dem. Jeg troede lige, at jeg fik 43.000 af at røve den der, men det fik jeg ikke. Jeg fik kun 1.500.
Så butikken er her. Undskyld, det var ikke meningen. Ja, undskyld. Yes, we're open. This shop is popular with cops. You must leave now. You're terrifying. Just give me a second. I can't go any faster. Please. Kom så. I hope you sleep well tonight. Det gør jeg skam, bare roligt. Jeg kan virkelig ikke lide helikopter. Sådan. Rank up. Level 28. Så tror jeg også, at jeg vil sige, nej, jeg tager lige den her, og så slutter jeg. Hallo. Welcome. Hold on, please. I'm emptying it. I'm hurrying. Det er det måske lidt spild af ammunition, men jeg burde have penge nok til at kunne købe mere. Jeg elsker at skyde dem. Jeg synes det er sjovt. Og især når de siger sådan noget, I hope you sleep well tonight, så bare skyde dem. Okay, hvordan kunne den helikopter ikke se mig? Det fatter jeg ikke noget af. Nej, jeg havde ikke set det, der var en politibil. Sådan der. Og så kør. Kør. Nu er den der i stykker, kan man sige. Jeg skal bare af med den der helikopter der.
Nej, lad være. Nå, typisk. Sådan der. Og skal vi bare køre væk, væk. Sådan. Super. Nå, men så er det også på tide, at jeg slutter den her episode af. Så vi ses næste gang til noget mere GTA Online. Husk at like og subscribe videoen, hvis du godt kunne lide den. Så vi ses. Hej hej.